er Mingo. Ej. Sådan. Hej. Og velkommen til den her Dittemand. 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 Ej, så kan du ikke skyde. Du kan ikke skide på ham. Ikke skide på ham, jeg skal altid skide på ham. Den har totalt godt rustning, men den skader ikke igen så meget. Men du kan også, Jon, du kan også sætte noget, hvis du højreklikker på den. Gå højreklik på den der. Se, så kommer en lille slime ud. Nice! Jeg kan skyde en chicken missile afsted og alt muligt. Og den anden øksen kan du også godt noget på. Der døde du, at vi skelettet skød dig. Ej, Mingo. Ej, Mingo. Er du ham der XX, jeg leder efter? Jeg kan ikke se, om du er ham der XX, jeg leder efter. Ja, der er en XX, der er i live. Men jeg kan ikke finde ham. Han er XX. Samulinger. Jeg kan ikke finde ham. Er det dig, Spider? Nej, det er sgu ham der Iron Golem, er det ikke? Jo, det vil jeg ved med. Jo, det er det sgu. Nej, det gjorde jeg ikke. Nej, så kan jeg kunne lige kom op nu der. Kom du på en... Ja, du kom på en anden plads. Godt, Jon. Det står nede i det der sted. Ej, Mingo. Ja. Det kan du da sagtens. Der står games. Coins kan du bare ikke se. Coins kan du nemlig ikke få sådan. Ej, Mingo. Nej, man kan ikke få coins igen. Nej, det kan du få via kan jeg ikke lige huske, hvordan man fik coins. Ikke at du ja, ved du det? Nej, altså hvis der er ingen, der ved, hvordan man får coins, så kan man jo ikke bare. Man kan få det via en coinbombe i hvert fald. Jeg ved ikke, om der er en anden måde. Nå jo, så kan man også godt vinde dem i sådan noget game lost. Og så kan man også godt vinde dem i chests. Ja, jeg er sådan en skelet. Ja, det gør man ikke. Yep. Ja, mig bliver altså meget kæt. Nu bliver mig altså meget kæt. Jeg glemte min aerospikator. Ej, Mingo. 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 Ej, ham der Iron Golem, ikke? Han er... så lige en røg ned og døde. Ham der Iron Golem, han er mega god. Ej, Mingo. Ej, Mingo. Jeg er meget rigtig god til det her. Nej, ikke. Ej, Mingo. Ej. Det her kommer sgu til at tage lang tid. Så nu er prikken ved at udvide sig. Jeg tror krigen bliver færdig, før jeg kommer op. Mig bliver jeg ikke af. Så kigger jeg bare på ham der. Sådan, tak. Det var meget nemmere. Det der, ikke? Det så jeg overhovedet ikke, at jeg ikke kunne finde ud af. Så, ja, hvad tror du? Og forresten har jeg meget gæst med på besøg. Mig bliver så rigtig meget noget sige. Mig bliver så rigtig Hvad? Hvad er du? Ja, jeg er mega. Ja, du er mega meget gæst. Nej. Ej, din gæst er mega lækker. Nå. Ej, Mingo. Det siger du aldrig igen. Ja, men du bliver ikke kaldt swagmeister i skolen. Det gør jeg. Nej. Og hvad så? Jeg kender bare Markus. Ja. Markus. Altså Markus. Ham kender du sgu ikke bedre end mig.
Ej, Mingo. Hvor kender du ham fra? Ja, hvor kender du ham fra? Ej. Ja, så kender du ham vel ikke bedre. End mig. Altså, hvad? Ja, derfor så jeg aner ikke hvorfor, men jeg bliver ved med at kalde mig for swag mig, så er bare fordi jeg swagger mere swag end dig. Det har han sagt. Fordi jeg bliver nemlig kaldt swag mig, så det gør du ikke. Jamen, så var du. Ja, det kalder I mig, og jeg bliver altså meget ked af det, når vi kalder mig sådan noget. For jeg er altså ikke swagger-hacker. Ham der Iron Golem, han er mega sindssyg. Ej, Mingo. Ej. Du kan bare nævne vores kanal. Ja, men... Ja, det gør jeg nok faktisk. Eller nej. Men I skal i hvert fald tjekke Noahs kanal ud. Også min vens kanal. Jonas. Der er ingen, der ved, hvad kanalerne hedder. Ja, Noah siger Noah mig. Jonas siger Jonas Albertsen. Bare sige, jeg har boet i Sneak. Og jeg har boet i Sneak. Nu vil de ramme hoppe. Vi kan bare se et eller andet. Det er en mærkelig måde. Vi gør ikke noget mærkeligt ting. Det skulle da ikke mærkeligt, det du laver. Det er det sgu da ikke i forhold til det, jeg laver. Så små piger. Så vil jeg sgu da se det mærkeligt. Det gør jeg sgu da ikke, Jon. Ej, ja, Jonas Albert, Jonas Albert, det kan skinne med dine mand. Der står kun Jonas Albert. Det hedder jeg ikke mere. Ja, det er fordi den ikke kan tage hele dit navn. Det er fordi den ikke kan tage hele dit navn, fordi dit navn er for langt. Det der. Jeg er så bare kendt som prinsessen. Nej, så var det ved at komme special attack derop. Ej, Mingo. Ej, Mingo. Hvad bliver jeg skrevet til? Et dit mand. Eller, nej, nu tager jeg et andet kit. Og jeg har snart råd til heksen. Ja, jeg fik 7 TNT'er. Jeg har næsten aldrig fået en TNT'er i Game Lost. Jeg tager en prøve en omgang med Enderman. Og sikkert næste gang har jeg sikkert heksen, eller næste gang igen. Nå, jeg er glad for, at jeg valgte Enderman. Creeper, ikke? Eller, jeg er færdig. En creeper, ikke? Det er bare det værste, jeg ved på hele jorden. Ej, Mingo. Ej, Mingo. Hoppaku. Her kommer blokken. Nice. Det er du sgu da ikke. Og hvis snakker du helt ind i rød, og jeg bliver meget rigtig ked af det. Meget rigtig god til den her. Ja, du siger det selv, men det bliver aldrig sagt til dig. Ha, katten. Søster, hvor er jeg bare god til det her? Jeg bliver ved med at ændre mig ud af verden. Ja, jeg kan teleport. Nej, teleport er jeg ikke helt op. Jeg Mingo. Jeg Mingo. Og han har lige fået den her server, fordi han er noob. Dø med en græsblok. Du skal også bare dø med en græsblok. Dø med en græsblok. Au, du nakker mig ikke. Så står han bare dernede og kigger på. Det gør du altså ikke. Dude, skriv så. Mig bliver det rigtig endnu. Jamen han bliver ved med, der er en eller anden Iron Golem, han bliver bare ved med at stirre på os. Det er så irriterende, imens vi fighter. Mingo. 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 Det går godt. Mingo. Mingo.
Ja, jeg fik en golden mod. Jeg er god, mand. Og jeg er god. Kan ikke tørste. Du. Nu kan man ikke åbne crafting til. Hvad? Du er synd. Det er synd for jer. Jamen, det er ikke synd for jer. Jeg minker. Holy, blink. Blink og bloktost. Bum, den så jeg vist ikke lige komme. Bum, ja. Okay. Jeg minker. Jeg fik ham ud. Jeg er totalt god, mand. Selvom jeg kun har et hjerte. Bumje. Blink. Det der så ikke. Undskyld mig. Jeg har også bare haft en dårlig dag. Dårlig dag i dag. Jeg minker. Jeg mener ikke, det er dem mod mig. Det er sådan noget. I skal altså også fight mod hinanden. De fighter bare næsten aldrig det der er så irriterende, ved du. Kom nu. Du skal blive ved med at skulle pile på mig, Jan. Kæmpe Enderman. Hvad skal jeg kunne gøre? Jeg kan godt det her. Det er det første. Jeg kan godt det her. Blinker mig der bare. Hvad? Du skal spille noget, der er helt vildt sjovt. Det er noget, der... Nej. Jo, du skal spille Block Hunt. Ja, det skal mig også prøve. Nu bliver mig så meget ked. Det kommer til at tage lang tid, fordi jeg spillede sammen med dem også sidst. Jo. Der er kun 8. Men jeg skal til at spille noget. Der kaldes Block Hunt. Men det bliver nok lidt kedeligt, bare mig, der står ævler, eller hvad I vil kalde det. Jeg står bare sikkert og snakker hele tiden, fordi man skal prøve at gemme sig. Det er hvad spillet går ud på. Jeg vil i hvert fald lige fortælle, hvad det fleste spil går ud på. Jeg ved ikke helt, hvad det der går ud på, men jeg tror, det er der, hvor man skal beskytte... Jo, man skal beskytte sådan en kæmpe zombie-konge. Og den der kender jeg ikke. Og ultra hardcore, det synes jeg ikke er så sjovt igen, men det er ok. Hvis man får en ok ven til at spille med det. Hvad var det, som du skulle beskytte din konge? Hvad var det? Det var Cast-stil, jeg kan ikke lige helt noget udtalt om. Men så er der survival games, det er også ok, hvor man skal finde justice. Og det burde det er noget Noah, han elsker. Ham, der har nalen Noah mine. Han har i hvert fald engang elsket det mega meget. Jeg elsker mega meget survival games. Ja. Mig bliver altså rigtig ked af, nu vil mig altså gerne have min... Jeg vil altså gerne have min ko fra. Kom her, ko. Kom med mig. Men jeg gider altså ikke lige blabre om alle de andre spil. Så lad os bare gå i gang med noget. Block Hunt! Din mand. Yeah. Hvad? Ja, det gør altså ikke noget. Nej, jeg blev... Der skal vi altså spille det. Vi kan ikke komme op. Okay, Mine. Ja. Vi er bare totalt mange, der er fanget hernede og skal kede os. Sådan noget. Totalt mega meget. Men det bliver nok temmelig kedeligt at se at glo på os. Jeg kommer rent fra det shop. Jeg er broken, mand. Ja. Men det vil nok bare være kedeligt, hvis... Det vil nok bare være kedeligt at se mig, der snakkede hele tiden dernede. Men jeg bliver altså ikke givet en skud. Og man kan sagtens være en piggy, så skyder jeg sgu lige alle piggisene. Jeg minker. Det der er ikke en pig, det er ikke en pig. Eller det er ikke en, det er heller ikke en. Det der, det er heller ikke en. Nogle af de der
Men hvorfor spiller du ikke Block Hunt? Det får mig altså rigtig mange games af, jeg ikke gør med altså. Jeg har 1.500 games. Jeg har haft dem med 3.000. Altså, jeg har haft den her server før. Jeg har været på runde 11.000, tror jeg det var. Og nu bruger jeg bare mine games totalt hurtigt, så. Men jeg begynder at bruge mine games totalt hurtigt, så. Jeg er lidt. Er det ikke noget med games? Ja. Altså, hvis du spiller minigames, så får du games. Det synes jeg er lidt mærkeligt. Hvis du spiller store games, så mister du games. Nope. Du lige det. Det her det er totalt svært, mand. Nu kan komme ud i huset her. Hvad kunne den her gøre? Hvad er det en? Hvad spiller du? Block Hunt. Og jo, man kan regne, hvor de skal komme ind i huset på en eller anden måde. Hvad må jeg skal spille? Au, der er en, der skyder mig derhenfra. Det er nogle krukker, der står deroppe, mand. I er færdige krukker. Kom her, krukker. Kom her. Kom til far, mand. Kom til far, mand. Ej, det er mega snyd. Man kan ikke komme derop. Når de skyder en i ned. Så bare kurer de ned, mand. Ja, nogen spil må jeg gerne få. Nej, jeg tror snart, jeg gerne må få Don't Starve. Jeg har en mail til Village. Det er gratis. Får man det inde på Skype? Er det det der Magica-spil, som Robin og som Rita spillede? Nej, det er det. Nå. Ja. Jo, det er sådan en lille. Det er det. Ja. Men det her, der kan du bare ikke spille missioner. Nå. Det er så det, der er virkelig med. Nope. Okay. Jeg aner det ikke. Minecraft, hvad koster det? Det kostede 50 kroner dansk kroner. Det giver også mega meget penge. Den er der også klar. Ja, det kostede 100 kroner. Counter-Strike Source? Counter-Strike Source har min har Oscar også. Hva? Kom her. Fanden bliver du af. Kom her til engelsk. Der kommer en melon. Jeg fik en melon. Ja, jeg vil tage stadig. Nå, er det ikke sådan, at de gemmer dig? Jo, det gør, men man er en blok, og så skal man bare gemme sig. Hele dagen lang. Men jeg fandt en. Jeg ved godt, det har kostet 2.000 kroner, jeg kan huske, jeg sagde en million. Det har kostet 2.000 kroner, og må bruge det i Minecraft for Counter-Strike Source, det her. Ja. Men vi kan ikke finde den sidste, og der er stadig et helt minut tilbage. Var det allermest nærmeste tidspunkt? Nej, det skulle ske. Vi kan finde den sidste. Jeg prøvede at være den sidste. Jeg var en krukke tilbage. Jeg stod bare et sted. Og jeg tror, du har hørt musik. Ja, det bliver mig altså rigtig af, hvis du gør. Oh my bones.
Men hvis jeg lige vil... Det er en skidt med. Ej. Nej, Withers. Det er fair nok, fair nok. Jeg kunne ikke finde den sidste. Jeg fik det andet sidste kill. Fair nok. Who can tell me? Who can tell? Jeg fik 19 millioner af det. Hej, amigo. Ikke hvad ikke er, bare lidt. Hej, amigo. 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 Den her video bliver nok temmelig lang. Det gør min ditte, men altså. Nej. Jeg glæder mig til, at din mor skal spørge. Ja, det må hun ikke. Man bliver så rigtig ærlig som før de. Og der kommer en krukke. Det er bare så svært at gemme sig som en ovn. Det er helt sindssygt. Det er en ovn? Ja, jeg er en ovn. Hvor vinder min snude sig hen? Der. Og så stiller mamma her. Jeg stiller mamma. En ovn. Blokhånd. Ja. Men jeg kan godt se, at du optager det. Ja, det gør. Du skal snart tage stoppen af våben. Nej, det betyder bare, at man optager. Hvad? Nej, det betyder bare, hvor mange fraps jeg er oppe på. Det siger, at jeg, optager. Du kan kælde min ditte, mand. Holy, det er nok en dum idé, jeg fyrer fyrværkeri af nu. Men nu kan vi godt gøre det. Bum! Det var flot. Hvad var det? Var det et skelet, eller var det en Det var en gris. heste? Bum! Jeg skal bare coin til det her. Jeg har aldrig været i et land på taget. Ha. Det er første gang, jeg prøver at skyde pile. Amigo. Crystal Games. Amigo. Speedy X-Man. Kom nu for helvede. Nej. Jeg vil ikke dø endnu. Det er nok en dum idé at skyde efter ham. Jeg vil ikke dø nu. Nu for helvede løb. Jeg vil ikke dø nu. Det vil jeg altså ikke. Jeg vil ikke dø nu. Nej, man bliver rigtig af mig døde.
Nu er min dittemand altså ikke flere ting at leve af. Nu er ikke mere snæsk. Dittemand er altså ikke mere snæsk. Hej Mingo. Hej Mingo. Hej Mingo. Hej Mingo. Hej. Hej Mingo. Hej Mingo. Hej Mingo. Hej. Hej Mingo. Hvorfor? Ha. Rigtig god idé at gøre. Hej Mingo. Dittemand. Hvorfor begyndte at bygge dele af huset igen? Hvad skal jeg trykke? Tag den en slime, den der slime, ja. Man bliver altså meget ked af nu. Du er sådan, du er en jernbold. Ja. Man skulle bare finde nogle andre jernbolde, vil jeg i hvert fald sige. Men ja, det der er også, du kan godt gemme sted. Mingo. Jamen, du sidder allerede fast. Hvis jeg går rundt. Ja, så sidder du ikke fast, så bevæger din blok så. Jo. Men til gengæld får man rigtig mange games ud af det. Kylling. Ja, det er fordi, det er en kylling-person. Personen er en kylling. Fik du den? Altså med. Ej, vi kan ikke finde ham den sidste. Jeg mener ikke, han er den der gruppe, der står i vinduet der, vel? Mingo. Og jeg så en gruppe, der gik heroppe et eller andet sted. Og så meget gerne være en gruppe her et sted. Mingo. Ellers er det fordi gruppen er død. Mingo. Judas min tralala. My ding ding dong. Den skal jo GG. Hvorfor skal jo GG for noget, der ikke vinder? Nå, jeg vil bare sige mange hjertelige hilsner. Jonas Albertsen.